Evet, Danimarka'nın en büyük ve minareli camisi Kopenhag'ın Nørrebro semtinde açılıyor. Ancak Danimarka'nın 19 bakanı, yani hükümetin tümü ve kraliyet ailesi mensupları caminin terör yuvası olduğu ve Katar emirinin insan haklarına saygılı olmaması, şeriat istemesi nedeniyle protesto ederek açılışa katılmıyor. Bir media ansvarlig for moskeen, han siger, at han er medlem til muslimske broderskab. Hvordan kan de være i deltaget, når han udtaler sig i den slags? Jamen igen, her handler det jo om, at vi sender et signal om, at der er jo folk, der har håbløse udtalelser, der har usande udtalelser, der har ubehagelige udtalelser i alle trossamfund. Det har vi jo desværre også i den danske folkekirke, er der også præster, jeg ikke er enig med. Men det betyder jo ikke, at jeg melder mig ud af den danske folkekirke. Det betyder jo ikke, at jeg ikke har lyst til at deltage i de religiøse ceremonier, der er i min kirke. Men det betyder, at jeg er nødt til også at tage afstand, og det har jeg gjort meget, meget offentligt. Det har jeg gjort både, når det har handlet om, hvad danske præster udtale sig i forbindelse med homoseksuelle for eksempel. Og det har jeg tænkt mig at gøre her også i løbet af i dag. Men jeg anerkender retten til en moské. Jeg anerkender retten til at kunne mødes, og jeg anerkender retten til at have den religion og den overbevisning, man nogle gange har valgt, man har. Han siger jo selv, at der pengene strømmer ind fra ene kuffert, det vil sige ulovlige veje og sådan noget. Hvordan kan det være? Har I tænkt på den slags? Jo, men det vi har gjort her i kommunen, det er jo at give tilladelse til, at der overhovedet bliver bygget noget på den her grund. Hvordan man så i øvrigt overholder de regler og de love, der er i Danmark, det er jo ikke os som kommune. Det er jo ikke mig som kommunalpolitiker, der skal forholde mig til det. Det er der forhåbentlig både dygtige mennesker i Justitsministeriet og i politiet, der har øje for. Jeg er her for dialogens skyld, og jeg er her for at anerkende de mange, mange gode og dygtige og interessante diskussioner, jeg kan få med rigtig mange muslimer i København og i Danmark. Excuse me. Jeg siger alt det godt. Hvis det er med motor. Ja. Alt det godt, det ved jeg ikke.